I dag der skal jeg prøve at vise jer lidt om, hvordan man kan forvandle en solsikke. Der er flere årsager til, at man måske ønsker at forvandle en solsikke. Det kan være, at man bryder sig ikke om farven gul. Det kan også være, at den ikke passer ind i ens buket. Eller også bare, at man har lyst til at have den der variation i en solsikkebuket. Men det er meget, meget enkelt. Det man gør, det er, at man vipper kronbladene her og trækker dem ud. Og det tager ikke ret lang tid på den her måde her. Vi er jo ved at nærme os sæsonen for solsikker. Og derfor så er det meget, meget oplagt, at man sådan varierer sine buketter med solsikker bare en lille bitte smule sådan. Også fordi en solsikke uden kronblade ser rent faktisk rigtig, rigtig fin ud. Lige et øjeblik, så er den ved at være klar. I kan selv se, hvor hurtigt det går. Så en gang imellem, så sidder der lige sådan en lille gul en her. Så bruger man lige en lille kniv til sådan at fjerne det. Sådan der. Her, der har I så en solsikke, som egentlig har ændret udseende rigtig meget. Og nu kan den bruges i alle buketter. Uanset hvilke farve buketter man laver, så kan man integrere den her blomst i. Og hvis I prøver at kigge her, så har jeg lavet sådan en buket, hvor jeg har pillet kronbladene af alle solsikkerne. Og så passer den lige pludselig over i en lille buket, som ellers ville have set meget, meget forkert ud. Så det var det, jeg ville vise jer i dag. Rigtig god fornøjelse.